Rasmus, du er i Nuuk, hvor stemmerne blev talt sammen forleden. Ja, jeg er stadigvæk i Grønland, hvor stemningen er ekstatisk. Demokratiet har talt, og grønlænderne er gået sammen under sloganet. Nuuk kan det være nok. Fedt slogan. Er der ikke en lille stavefejl, synes jeg? Jo, højst sandsynligt. Over halvdelen af grønlænderne, de har jo kun bestået folkeskolen. Man håber, at grønlænderne vinder retten over deres station, og det vil faktisk give dem lyst til at tage en længerevarende uddannelse, håber vi. Så flere længere uddannelser på Grønland? Jeg går lige ind og retter der, Jonathan. Man siger faktisk i Grønland, fordi det er et selvstændigt land. Nej, så det gør man ikke. Jo, det... Nej, man siger på Grønland, fordi det er en ø. De danser heller ikke hele natten i Jamaica, men... Kirsten Birgit, velkommen til. Du er også på, eller I, du er også med. Så kan jeg jo spørge jer begge. Mister vi danskere ikke noget kulturelt ballast ved, at Grønland melder sig ud af rigsfællesskabet? Jo, Jonathan. Jonathan, det gør vi. Det er lidt ligesom, når ens arbejdsløse kæreste, en Kasper Kolding Nielsen, lookalike, truer med at skride, og man tænker, er du nu helt sikker på det? Jamen, så sætter mig hjælp dig med at pakke kufferten, din bums! Jeg tror, det Kirsten mener er, at Grønland kan lære noget af at være selvstændig, ja, ikke? Det kan de. De kan lære, hvor håbløst et projekt det er at skære den hånd af, som brødføder en. De vinker farvel til 3,8 milliarder kroner i bloktilskud, og for at sige det på Grønland, så svarer det cirka til 3,8 milliarder tomme flasker. Der vil jeg bare gerne lige tilføje, at det kunne også godt være sodavandsflasker. Ja. Og så kan det godt være, at man vil på den her gudsforladte ø vil få noget identitet tilbage og slippe af med det danske ord for sne. Men jeg kan love dig for, at man hurtigt vil skulle finde på et grønlandsk ord for bankerot. Men jeg tror bare, man skal forstå, at det grønlandske samfund er som et isbjerg. Vi kan kun lige se den øverste lille spids af Grønlands potentiale, men under overfladen, ja, der er der cirka minimum 10 gange så meget rådenskab, incest og skudshår i ansigtet. Hvor fanden var du hen med det, du? Ja, man bør give grønlænderne mulighed for selvbestemmelse. Altså lige nu, der består næsten hele toppen af det grønlandske samfund af danskere. Altså en overlæge i Grønland taler typisk et sprog, som patienten ikke engang forstår. Nå, så skal man have en tolk med til lægen. Vil du hellere det, eller vil du behandle sig en shaman, der fjerner din gigt med en spækkniv, mens han visker til en tubilak? Nu, du skal måske lige holde op med at skille. Er der slet ikke noget håb for Grønland? Jo, altså jeg tror, man skal huske på, hvad Bjørk sagde her på Roskilde Festivalen i 2007, 8 stykker, tror jeg, 15 måske. Men hun sagde, all free folks must... Ja. Jeg kan så ikke lige huske det, men det var noget med den oprindelige befolkning. Altså, og nu kan de jo også begynde at udvinde råstoffer selv, ikke? Med hvad? Ja. Kapsler og pagajer. De kan allerhøjst klynge sig til vores bloktilskud som en prins Joachim, der suger på lappen, indtil den globale opvarmning går det endelig af med den indlandsis, der dækker folk deres olie og guld. Så du glæder dig måske bare til at komme hjem fra Grønland, Kirsten? Hjem? Jeg er hjem, Jonathan. Jeg befinder mig faktisk i et tv-studie, ligesom du, eller på et tv-studie, som I halvhjerner måske vil sige. Men nu skal jeg sige dig en ting, Jonathan. Flyt dig til komiker. Heps! Ja. Alt på den her tv-kanal er simple tv-tricks og optiske illusioner. Danmarks Radio har for fanden ikke haft en korrespondent uden for HT-området siden 1997. Det er ren nordisk fjer OV bunker om igen. Er der noget, jeg hader ved Danmarks Radio, så er det den konstante omstilling til andre rapporter, der åbenbart skal stå og kommentere 6 meter fra nyhedsstudiet i eller på Emil Holms kanal eller i den såkaldte Indre Gade. Og hvad fanden er det også for et ord og navn? Indre Gade, det lyder som et nummer, Anne Linde har skrevet efter at gennemrode Tove Ditlevsens skraldespand i timevis. Det er et sørgeligt forsøg på at skabe en illusion af, at der faktisk er nogen her i det her hus, der orker at lave nyhedsformidling. Og uden at det ender med, at Peter Gortrup Geisling står i stiv kugling og fortæller om kønsvorter. Men ja. Prøv at høre jer. Nu går jeg op til Mette Boks hånddukke Marie Rørby Røn og får en lukket det her lorte fake news pis, I er gang i. Vi ses.